Vi er her til ledelsesdag, som jeg synes har været super interessant og inspirerende. Og der er ingen tvivl om, at mit væsentligste takeaway fra i dag, det er det her med tilstedeværelse. Mere end en KPI-opfølgning, som vi ofte som ledere har en tendens til at bruge rigtig meget tid på. Og på den tid kanaliseret i stedet for mange kopier over i tilstedeværelse og få forklaret strategien på en måde, så det bliver nærværende, og så adfærden kan korrigeres i forhold til det ønske, vi har op imod mod strategien. Og der er ingen tvivl om, at det her det leder mine tanker tilbage til en genopfriskning af alt det, jeg arbejdede med på turen i Sydafrika, som et led af det super fede forløb, jeg havde hos Henley.